verden ændrede sig den dag, hvor alle de tilfældige kort begyndte at regne ned over alt. Først virkede de harmløse nok, så en masse af os venner opfandt det her seje nye spil. Der var det, at vi indså, at kortene ikke var så harmløse alligevel. De var fyldt med utrolige kræfter fra en anden verden. Mit navn er Dan, og sammen med mine venner Bruno, Marujo, Julie, for ikke at nævne her stor i slaget Shun og Alice, er vi Bakugan Campaign! Bakugan! Et mål, to verdener! Hvad skal der ske med dig? Hvor tingene går den anden vej? Ryggen op mod muren, nu må du give den fuld skru. Det sidste chance nu. Men du har kraften nu. To verdener, der kun idéer. For du må slås for retfærd. For den er væk, væk, væk. Det er Bakugan. Bakugan Kampklanen. Dan og Drago. Men jeg vil ikke stå i vejen for dig, Drago. Hvis ikke jeg er mere værd for dig end det, så er vores aftale jo nok ophævet. Det er forbi! Det er da løgn! Smid du Drago i floden? Tja, det kan jo forklare, hvorfor du er i så gnævnt humør i dag. Hvad snakker du om? Jeg er ikke gnævnt. Jeg er glad, fordi jeg slap af med den kloge. Men helt ærligt, Dan. Tror du ikke, at du måske skulle gå tilbage og prøve at finde Drago? Hmm? Han føler sig sikkert fortabt og alene dernede på bunden af floden. Føler sig fortabt og alene? Jeg tænker, at man ikke rigtig ved, hvad man har, indtil det er væk. Helt personligt så er min Bakugan til Guerrero og jeg blevet så tætte, som man overhovedet kan være. I ved. Har du nogen idé om, hvor farlig Pyrus-manøveren er? Det bekymrer sig også om ham. Jeg gør i hvert fald ikke. Sig ikke den slags. Dan, kom tilbage! Undskyld mig, men vil du bære mig ind til kysten? Hvad? Nej, vent! Hør, bliv her! Jeg vil bare... Godmorgen, venner. Jeg forstår. Men i så fald burde du tage og lægge en fælde på forhånd. Hvis du undgår en kamp her, så vil de modstandere naturligvis angribe sådan her. Forstår I, hvad jeg mener? Nu gør jeg. Utroligt! Ryo, jeg vidste ikke, du gik op i Bakugan. Nå, jo. Men jeg har aldrig været en rigtig kamp før. Jeg er ikke rigtig parat. Ikke parat? Er du da en kylling? Tja, jeg kan godt lide at samle data og finde på mange forskellige kampstrategier. Se! Første scenarie. Kampstrategier? Jeg synes, den bedste strategi er at forøge styrkeniveauet på dit hold, synes du ikke? Der er mere end det. Hvis din modegenskab er klar, så er det muligt at besejre selv den stærkeste fjende med mindre styrke end ham. Hvad? Mener du det? Bakugan handler ikke kun om styrke. Det er også et detaljeret taktisk spil. Man går ind i kampen, mens man prøver at overliste sin modstander ved at forudsige hans næste træk. Hvordan kan den fyr vide så meget og aldrig have kæmpet? Det må jeg nok sige. Ryos idé er temmelig utrolig. Jeg er sikker på, at selv du vil have svært ved at kæmpe imod ham. Hvad siger du? Okay, Carl Smart. Jeg vil kæmpe mod dig når som helst og hvor som helst. Forstået? Hvad? Men jeg har jo ikke sagt det. Eller måske er alle dine smarte strategier ikke en pind værd. Så hvorfor gør du ikke bare, som du siger, eller holder munden lukket? Hey, hvad laver du? Min computer! Det var ikke med vilje. Hvorfor skulle du lige gøre det? Du har garanteret ødelagt hans computer. Ja, godt gået. Hvad snakker I om? Jeg rådte den slet ikke. Det var ikke min skyld. Nej, garanteret ikke. Nå, jeg kan åbenbart ikke gøre nogen ting rigtigt, og det er alt sammen Dragos skyld. Stakkels Drago. Hvad er det, jeg siger? Jeg er glad for, at han er væk. Godt. Jeg har ikke mistet nogen data. Jeg fatter ikke, Dan. Jeg mener, er det så slemt at gå op i Bakugan, selvom man ikke kæmper? Jeg trives med at simulere kampene og planlægge min strategi ligesom et spil skak. Er du sikker på det? Er du sikker på, at du ikke vil omsætte alle dine geniale idéer til handling? Det virker som et enormt spild. Hvem er du? Mit navn er Masquerade.
Kæmp med mig, og jeg vil vise verden, hvor begavet en kæmper du kan blive. Og jeg vil hjælpe med at bevise det over for dem, der endnu ikke sætter pris på det. Hey, hvad skal du i dag? Ja, jeg skal over i byen. Vil du ikke med? Hey, her kommer Dan! Det her bliver godt. Ryo, kunne du godt få fikset din computer? Hør, vedrørende i går, det er bare... Lad os kæmpe nu! Hvad? Trods alt er jeg bare ingenting, indtil jeg kæmper, ikke os? Du ved, hvad det her er, ser jeg. Jeg har indgået en aftale med din gode ven Masquerade, og jeg skal til at overholde min del af aftalen. Forstår du ikke? Masquerade er jo fjenden. Nej, er han. Han er ikke fjenden. Du er fjenden. Så lad os kæmpe. Det lyder godt. Bakugan, åben feltet. Den nørd får en omgang. Klar! Jeg tænkte nok, at han ville foretage det træk. Nu trækker jeg mig i hvert fald ikke ud. Portalkort, klar! Klar nu! Bakugan, kæm! Bakugan, stå! Reaper, styrkeniveau 320 G'er. Ingen andre data tilgængelige. Portalkort klar! Ja! Bakugan, kæm! Bakugan, stå! Helt ærligt, nu må du stoppe. Tror du virkelig, at det er klogt at tro, at du er smartere end jeg? Aktiver egenskabskort! Bakugan, kæm! Bakugan, stå! Aktiver egenskabskort! Bajonet! Åh nej! Terrorclaw! Jeg kunne intet gøre. Hans offer var blot en del af min strategi. Han var alligevel kun et redskab for mig. Hvad? Hvordan kan du sige det? Du er alt, hvad jeg har tilbage, Robotalion. Ja! Bakugan, stå! Aktiver egenskabskort! Robotalion, forstærkning! Satser du alt på Paris, Robotalion? Hvor er din skødehund, Draco? Han behøver jeg ikke. I hvert fald ikke for at slå sådan en opblæst nar som dig. Er du med, Ryo? Jamen, så lad os komme videre. Bakugan, kæm! Bakugan, stå! Det er Reaper. Så mødes vi igen. Nu giver jeg din Robotalion en enkelt blad til dommedagsdimension. Robotalion-forstærkningskortet fungerer stadig væk. Og det område, som Reaper står på, vil give Robotalion 150 ekstra G'er. Det betyder, at jeg kan slå ham. Bakugan, kæm! Bakugan, stå! Op på portalkort! Godt forsøgt, Danny! Dimension 4! Ja, hvad? Åh, nej! Jamen dog, du er nede på 360 G'er igen! Robotalion! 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 Jeg vinder! Jeg tror, at jeg forstår.
det var modegenskaberne, der gjorde portalkortets egenskabsenergi værdiløs. Ryo lagde en fælde for mig, for han vidste, hvad jeg ville gøre. Nej, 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 nej! Så jeg opfatter, at Dan ikke har vundet den her kamp. Godt gået, makker. Det var ikke noget særligt. Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg var hjælpeløs og kunne ikke redde dem. Jeg mistede Terraclaw. Jeg mistede Juggernaut og Robotalion. Nej, nej, nej! Bakugan kampplan vender straks tilbage. Og nu tilbage til Bakugan kampplan. Ind i kampen. Hvor er dog dum. Jeg havde jo ingenting lært. I kampen mod Rikitaru troede jeg, at jeg bare kunne angribe med rå styrke. Boosted drag! Jeg har dig! Aktiver Paris! Hvad nu? Drago! Jeg tog fejl. Jeg burde ikke have udsat Drago for alt det. Du forstår det ikke, Dan. De kan ikke komme tilbage. Alle Bakugan er lever, men falder de i dommedagsdimensionen, er de væk. De vender aldrig tilbage. Jeg kæmpede, som om det bare var et spil. Jeg tog mig slet ikke af min Bakugan. Jeg tog mig kun af mig selv. Drago! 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 Hvordan er det nået så vidt? Jeg valgte at kæmpe i denne verden for at frelse Vestroia. Men nu... Vi er et hold, ikke? Vi samarbejder. Kan du huske den dag, vi lavede den aftale? Jeg var for hård ved ham. Drago! Drago! Det er jeg ked af. Hey, vent! Drago! Er det dig? Daniel! Drago! Vent! Kom tilbage, Drago! Hej! Daniel! Er det virkelig dig? Ja, min ven. Drago, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg var et rigtig fjols. Jeg anså dig som min ven, men passede slet ikke rigtig på dig. Så jeg er ked af det. Det er jeg virkelig. Det vil jeg bare fortælle dig, Drago. Daniel, jeg er virkelig glad for, at du er okay og sådan. Så jeg tænkte, at vi måske kunne... Være et hold igen? Hæ? Du er ikke fuldstændig ubrugelig for mig, så hvorfor skulle jeg ikke udnytte dig alt det, jeg kan? Mener du det virkelig? Vi er ude efter det samme, Daniel. Så lad os kæmpe sammen. Sådan! Det er for vildt! Mange tak! Ja! Selv tak. Fra nu af skal vi være et rigtigt hold. Ryo, hør på mig! Hvad så, Dan? Hvordan går det? Den måde, du kæmper på, er farlig. Du burde ikke lytte til Masquerade. Han er faktisk ligeglad med, hvad der sker med dig. Hør, Dan. Hvad er der med dig, Dan? Du kan ikke fortælle, hvordan Ryo skal kæmpe, særlig ikke efter han gav dig tæv. Det er ikke det, jeg mener. Jeg prøvede jo bare... Ryo, du er den stærkeste. Du har ret. Jeg er den stærkeste. Knus alle, der står i vejen for dig. Ja, jeg vil knuse enhver, der antyder, at min strategi er mindre end perfekte. Og det lyder fuldstændig som om, at det er det, du vil fortælle mig, Danny, dreng. Jeg er bange for, at vi ikke kan undgå at skulle kæmpe mod ham. Tja, jeg får brug for din hjælp, Drago. Vi må prøve at tale Ryo til fornuft. Legetid! Bakugan op i feltet! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Vær agtsom! Jeg er med. Det er tydeligt, at han prøver at lægge en slags fælde, men jeg har også et par tricks op i ærmet. Han venter på at se, hvad der sker. Godt. Og mens vi er ved det, her! Aktiver egenskabskort! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Aktiver egenskabskort! Bayonet! Okay, knæler. Overlad ham til Fear Reaper. Nu. Åben
portalkort! Hvad? Her Reavers styrkeniveau er forøget til 400 G'er. Nej, du kan tro nej. Aktiver egenskabskort. Ildmur! Her Reavers styrkeniveau for menneskene 50 G'er. Udmærket, men ikke godt nok. Daniel, tal til mig. Bare rolig. Jeg er okay. Bare stol på mig, Draco, okay? Jeg stoler på dig. Bakugan, kæft! Bakugan, stå! Malop 290, Drago 340 G'er. Endelig får vi lov til at møde din skødehund, Drago. Jeg vil gerne præsentere dig fra Fear Reaper. Bakugan, stå! Aktiver! Slam 0! Fear Reaper styrkeniveau 400 G'er. Hæ? Bare rolig, Drago. Åben portalkort! Afskær! Vent lige! Hvad laver han dog? Sådan der! Det skulle holde de to fra at kæmpe! Daniel, hvad er din strategi? Se bare! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Ryo, nu er det din tur til at være dukken! Aktiver egenskabskort! Marionet! Fear Ripper, gå hen på det samme kort som din holdkammerat Knæler! Hå? Det kort er en tankespølelse! Stop! Hvad skete der? Jeg forudså, hvad Ryo havde tænkt sig at gøre. I stedet for dommedagsledelse af kortet, som han brugte sidste gang, smed han et tankespølelseskort ind før tid, og det fjerner enten en fjende eller en ven. Jeg forstår. Han havde tænkt sig at ofre Knæler, som han var færdig med, så han kunne tage en af sine fjender med sig. Og du vendte kortet om. Godt tænkt. Jo, ser du. Bakugan er et strategisk spil. Du skal kunne læse din modstanders tanker og forudse hans træk. Det er utroligt. Det lykkedes ham faktisk at snyde mig. Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Kom så! Brug din styrke og tilintet gør og knæler! Jamen dog, du efterlader os med én Bakugan hver dag. Lad os kæmpe! Hvad nu? Lad mig se. Hans næste træk vil formodentlig være... Ja! Dimension 4! Åben portalkort nu! Bakugan, kæmp! Portalkort klar! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Denne gang får jeg dig ned! Tror du det? Åben portalkort nu! At kæmpe med styrke! Alt, hvad du kender til? Og hvad? Jeg tænkte det nok. Aktiver egenskabskort. Dimension 4! Det ser ud til, at du tog fejl af mig, gamle jas. Se så her. Selvom du brugte portalkortet, kan Dimension 4 ikke stoppe mit karakterkort. Karakterkort? Dimension 4 kan modarbejde egenskabsstyrken, men det kan ikke modarbejde karakterkort, der forøger din bagugans styrkeniveau. Reaper, pas på! Dragos styrkeniveau fordoblet til 680 G'er. Det kan ikke passe. Jeg kan aldrig tilgive dig det, du har gjort. Aktiver egenskabskort, boostet drag. Så vinder jeg vist. Dan slog Ryo. Jeg tabte. Og hvad værre er... Jeg tabte, fordi mine strategier blev overlistet. Hey, tag det nu ikke for tungt. Hå? Ja, altså, jeg havde ikke ligefrem let ved at regne dig ud. Så hvis det er okay, så vil jeg gerne kæmpe mod dig igen en dag. Vil du? Det er en ære at skulle kæmpe mod en, der er lige så begavet som du. Men næste gang, så tager vi en sjov kamp uden alle de dumme dagskort, okay? Ja, klart. Det vil være mig en glæde. Kun for sjov. Fedt. Det må vi lige se på. Man, jeg siger jer, Drago var fantastisk. Ja, yeah, ja, yeah, det har vi forstået. Hey, jeg mener det. Jeg ligger nummer 160 nu, takket være ham. Han er den bedste Bakugan, en fyr kan have. Ugh, stop dog. I skulle have set ham. Det var for vildt. Hør den. Vi er alle sammen meget glade for at høre, at du og Drago er et hold igen. Altså... Hvornår holder du op med at fortælle os om det?
Hvem er min bedste ven? Åh, ja! Daniel, hvad sidder stoppel? Nu er det ikke sjovt længere. Jeg har altså et ry, jeg skal værne om. Og alle dine menneskevenner ser på os. Jeg er ved at få udslet. Daniel! I den næste Bakugan-kamp klanen løber Dan og jeg ind i hinanden. Bogstaveligt talt, og Dan mister sin Bakupot. Jeg finder den og ser, at der er en besked på den fra Masquerade, der udfordrer Dan til at kæmpe imod en, der hedder Tatsuya. Jeg tænker, det er min tur til at give nogen en omgang, så jeg møder op i stedet. Men Dan møder selv op, netop da der er ved at komme gang i sagerne, og jeg tror det næppe, da Dan rent faktisk lader mig kæmpe i hans sted. Vil jeg være i stand til at slå den klovn og bevise mit værd som kæmper? Find ud af det i den næste Bakugan-kamp-klanen.